Velkommen til min 43. dag i dag 43. Ja, det samme. Velkommen til min blog nummer 43 her. Og dagens anledning skal vi ind og se Brøndby-kamp. Så hop, der er stadion her. Så vi går derind, og så får I meget vide herudefra. Men ellers alt om andet. Lad os se, hvad kampen bliver. Men jeg tror, den bliver 3-2 til Brøndby. Hvad tror I? Lad os få en gæt. Skriv en kommentar, hvor meget den bliver. Alt om længe. Ha' det godt, og vi ses ind i kampen. Og så er vi inde på Brøndby Stadion her. Glæder til, at kampen bliver. Jeg har lige sagt 3-1. Jeg har lige en seer her, men han er ved 6. gang. Lad os se, hvad han siger til min opgørelse af den her kamp her. Så lad os få en position på banen her. Lad os se, hvad kampen bliver. Jeg ser, at det bliver 3-2, men kommer også lidt med 4. Så lad os se, hvor meget bliver. Vi får se herfra. Til Brøndby her, så lad os se, hvad det bliver. Jeg holder jer lige opdateret herfra, så det er ikke et problem. Så vi ses på til næste måde her. Så hold godt øje med.
vi håber, at den bliver 3.000 mere sag. Ikke som en kammerat sag, men vi får se herfra. I dag vi går før tiden, men den står 3-2 til Brøndby, som jeg sagde her. Min kammerat her, han sagde, at den bliver 4-1. Så jeg rigtig husker. Passer det? Ja, ja. Men jeg vandt. Panner dig, mand. Ja, men vi panner jer også her egentlig, altså, men den blev 3-2 og... Åh, Midtjylland vandt også deres kamp. God sejr. Midtjylland vandt også deres kamp. Så vi ses derude, og Brøndby har god sejr på hjemmebane. Som I kan se, dagens kamp er blevet 3-2. Stort tak for Brøndby. Jeg takker igen herfra, og jeg håber, I vinder igen næste kamp her på torsdag. Og ikke nok med det, vil jeg godt nok sige. Skriv en kommentar ned min video. Husk at subscribe min video. Husk at dele min video. Husk også at ringe på klokken, som I godt nok ved herfra. Og ikke nok med det, vil jeg godt nok sige. Ha' en rigtig god dag. Jeg håber, I har det godt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal ellers sige. Og ikke nok med det, vil jeg gerne lave en shoutout til min lillebror her fra ACS. Der kommer nok snart en ny video herfra. Og ikke nok med det, vil jeg godt nok sige 1, 2, 3. Watch out! No. Nej, der. Ikke der. Hvor er du? Nå jo, og ikke nok med det, vil jeg godt nok sige, der er, I skal stadig ramme de 100 abonnenter. Så der laver jeg en giveaway. Og ikke nok med det, 100 abonnenter, husk det. Det er bare ved at... Lige like hernede under, eller den højre eller venstre side. I skal bare like den her video her. Altså, ikke like. I skal bare abonnere mig. Det er det, der er mest vigtigt. Og ikke nok med det, vil jeg godt nok sige. Kan I have det godt. Fantastisk dag. Og jeg håber, vi ses snart igen. Okay. Watch out. Vi ses derude. Sig du ikke har tid. Jeg vil hellere høre dig sige mit navn. Jeg vil bare